Du har fået den her fantastiske idé, som du har lyst til at dele med alle omkring dig. Fordi din idé kan ændre folks liv og gøre verden til et bedre sted. Men du synes, det er svært at få andre til at forstå din idé og få dem til at lytte. Du har heller ikke tid til timelange kaffeaftaler, hvor du forklarer din idé, og de glemmer den alligevel bare bagefter. Du er klar over, at video er en god måde at få dit budskab frem, men du synes, at mange videoer er lidt kedelige og traditionelle. Hos Explainer gør vi tingene på en anden måde. Ved at fortælle en anderledes historie om dit produkt, din service, idé eller noget helt fjerde. Vi starter med at udforske din idé. Så finder vi essensen og tilsætter lidt tryllebouillon. Resultatet bliver en kort video, helt enkelt og krystalklart. Videoen får andre til at tænke, nu forstår jeg det. Vi kalder det øjeblik en imaginær pære, der lyser over hovedet øjeblik. Og i stedet for at bruge en time på at forklare din idé, så tager det kun et øjeblik. Ved du, hvorfor vi hedder Explainer? Fordi vi er gode til at forklare. Vi fortaber os ikke i detaljerne, men går i stedet direkte til kernen af din idé og fortæller, hvorfor den er meningsfuld. Alle vil gerne dele gode idéer, og med online video er det super nemt. Så i stedet for at folk gør det her, gør de det her. Så hvad er din historie? Lær os at kende på explainer.dk. Vi hjælper dig med at fortælle din historie og dele den med verden.